kiss for you. Åh, oh, Emil, så sidder vi rigtig her og nyder vejret, bare. Jingle bells, jingle bells. Så det, ja, glædelig i. Ah. Emil, det er ikke... Du har da selv altså, nissehue på. Jamen, jeg går ikke og synger julesange. Da da da. Altså, Emil. Da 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 da. Du skal ikke hugge mit træ, Emil. Da da. Nej, det... Men... Dit træ? Ja, Emil, jeg troede bare, det var sådan en random lille sted, vi fandt. Nej, det er ikke random, det her. Er det her dit? Hvad er 2 sekunder? Jeg skal lige, Okay, nu sparer jeg bare lige. Hvad er det, du lige drak der? Det hedder en sodavand. Altså, det er ikke... Nej, det er ikke mit sted, det her, Emil. Det synes jeg lige, du sagde der. Men så gør jeg det der bare igen. Ja, Okay. Ja. Da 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 da. Okay, altså... Hvad er det, der står derovre? Nej, det er ikke noget, det er ikke noget, Emil. Knip, knap, knop. Hvad er et ord, der rimer på lap? Knap! Det var da en nem opgave. Hvis det der, det var i skolen, så havde jeg bestået. Altså, Emil, det er ikke... Ved jeg... knap? Er der en knap et sted? Nej, der er ikke nogen... Nej. Der er håndtag derovre i hvert fald, det kan jeg se. Nu har jeg lige fået et stykke kul, og så har jeg noget træ her, og så sætter jeg en fakkel, og så tror jeg vist nok lige, jeg skal finde ud af, hvad der sker her. Okay. Og der er faktisk fakler overalt. Så er der knapper et sted? Er der knapper? Nej. Hvorfor står du og gemmer den? Okay. Hvad sker der, hvis man trykker på den? Der sker ikke så meget, Emil. Der sker ikke så meget. Se, der sker ikke noget. Prøv lige at vente. Jeg tror vist nok lige, jeg skal være hurtig. Så, skete der noget? Vent, hvad er det? Der er det. Hvorfor skulle det tage dig så kort tid om at finde det her, hva'? Troede du, den ville være svær? Ja, altså... Nå, ved du så, hvad du har fundet, Emil? En bunker. Nej, du har fundet min hemmelige base, Emil. Oh. Så kom den her vej. Super. Så lad os gå ned her. Ah, der er lukket! Ja, selvfølgelig er der det, Emil. Så bare kom ned, Emil. Ja, okay. Det er ikke den rigtige indgang, det her, faktisk, når nu jeg lige tænker mig om. Er det ikke den? Nej, det er det ikke. Men altså, jeg vil gerne vise dig den anden indgang, hvis du vil se den. Okay. Så kom herned. Nej, prøv lige at kigge derovre bagved dig. Jeg ved godt, der er sådan en Guardian-ting, ikke? Jamen, ja. Det er ret nice. Okay, Emil. Emil, hvad laver du, Emil? Du skal op, der er en Guardian fisk efter dig. Den er også efter mig nu. Hjælp. Sådan der, super. Okay. Jeg går lige ind i game mode for at give os bøffer og mælk. Okay, kan du give os noget mælk? Også. Tak, Emil. Jeg er lidt tørstig efter mælk. Sådan der, okay, super. Så står der her, træer har ikke knapper, eller hvad? Ja, den er også nem, Mikkel. Det der, eller hvad, det betyder. Jo, det har det faktisk. Og jeg kan se, der står et træ, og der... Nej, der er ikke nogen knapper. Nej, det er der ikke. Hvorfor står du og kigger her? Se, så er det bare en her. Sådan der, så kommer man rigtig ind, hvor det tæller. Det her er jo sindssygt. Ja, altså... Det er sådan, det er nice. Nå, men skal jeg ikke bare vise dig huset? Det er bare nice, Mikkel. Det her, det er jo sindssygt. Ja, så se, så har jeg... ja, det er så mit køkken herovre, så har jeg lidt guf i kisten her og sådan noget. Men Emil... Hvad skal det ikke bare... Hvad så? Se! Ja. Det fører op til ovenpå her.
Hov. Okay, kom herned igen. Kom herned igen. Man kan bare gøre sådan der. Hoppa. Kan du se det her? Så fører det hen til den indgang, vi var i til start med. Kan du se det? Ej, nej, Mikkel. Ja. Jamen, Emil, det er det. Jeg har lige åbnet for det der. What? Så herovre, så er der steam room. Der kan man også bare lige gå herind. Det er sådan hygge. Hygge. Ja. Yeah. Er det ikke hygge? Det her, det er jo meget vildere end min base. Ej, synes du? Ja. Yeah. What? Nå, okay, men så er der mandetoilet her. Så det er jo ret godt. Og så er der dametoilet. Men det går vi ikke ind i, Emil. Det må vi ikke. Så kom herop. Kom herop, Emil. Det gør jeg lige. Og jamen, så gør jeg sådan der. Prøv at se, om du kan komme. Der er diamanter. Diamant. Vent lige en halv kartoffel. Har du? Hvor er der diamanter henne? Nej, det er med. Du må ikke bare hugge mine diamanter. Okay, nu kom Emil. Kom. Okay, nu vil jeg gerne vise dig noget. Er du klar? Ja. Prøv at blive der. Ha, okay. Ej, jeg glæder mig rigtig meget. Så det. Tada! Ej, kom bare ned igen. Okay, super. Kommer du ned? Ja, yeah, hvis du kan. Ej, sådan der. Men hvad, der er også noget herovre? Ja, Emil, det er jo til den anden gang, vi fandt sidst. Okay, super. Så, ej, hvad er det der? Hvorfor finder du hele tiden, Emil? Ja, det er bare mit lager. Men Ja. Emil, hvorfor? Hallo, vent. Emil. Nå, nej. Emil, nix. Nej. Mikkel, det var... Hvad har du lavet? Hey, to sekunder, jeg tror godt, jeg kan fikse det. Sådan der. Super. Ja, så skal vi bare op igen. Emil, kom nu. Okay, jeg er på vej, mester. Okay, super. I må meget gerne like videoen, hvis I vil se nogle flere af de her videoer. Ja, lige præcis. Og når jeg undskylder lige for, at min stemme den er lidt mærkelig i dag, men det er fordi, at min stemme er hæs. Er det ikke det, man siger, Emil? Jo. Se, herovre. Prøv at trække det håndtag herovre. Hvad gør det her håndtag? Nej, ikke Emil. Kig herovre. Træk det der. Tada! What? Så se her. Åh, hvor er det cool. Det er til potions og sådan noget, det her. Shinsalabim. Nu er det... Au. Så. Jeg har altid godt kunne tænke mig dem her. Så der. Kom nu. Wow. Tak, Mikkel. Hvad siger du, Emil? Wow. Hvad siger jeg? Nej. Emil. Og hvor er en enchantment table? Hey. What? Oj, sådan er Emil, nej, kom den her vej, Emil. Det her, det er forskellige opskrifter til... til elixir. Emil, kom den her vej. Kommer du? Emil. Super, kommer du? Så kan den her vej ned. Jeg siger ikke noget, men der er måske lidt oversvømmet inde i... Wow. Inde i hvad? Hvad sagde du lige? Ikke noget. Jo, jeg ved, jeg hørte godt, hvad du sagde. Oversvømmet i herretoilettet, eller hvad? Nej. Jo. Nej, se. Jeg kender dig godt, Emil. Se, Mikkel. Hvad skal jeg se? Det er herinde. Så det. Prøv at gå derind. Kan du det? Hvad forsøgte du på der, Emil? Farvel, Emil.
Nu er du fanget spindelvæv der, hva'? Ja. Sådan der, nu har jeg lukket for kælderen. Så. Forsøgte du lige på at hugge dig igennem der? Mhm. Okay, nå, men der er jo også det her om her. Hvor kom? Det er ned til min farm. Hvad så? Nej, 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 Emil, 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 ikke min farm, ikke min farm, Emil, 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 ah! Det er min dyrebare farm. Så. Ej, Mikkel, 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 må jeg arbejde for dig? Ja, hvis du bare ikke smadrer min farm. Her, Mikkel, og der er lidt der også. Og så skal jeg nok også lige ordne det her. Og tak. Takker, takker. Sådan der. Okay, hvad synes du om min hemmelige base indtil videre? Hvad synes du om det? Det er jo meget bedre end mit. Ej, det er det ikke, Emil. Det er det jo. Ej, det er det ikke. Sådan der, perfekt. Jeg har også græskar, og jeg har meloner, og så har jeg kaktus og sådan noget. Så det er jo, det er jo faktisk meget godt. Hvad laver du, Emil? Jeg har bare lige prøvet for at køle lidt ned. Ja, okay. Det kan man også godt få en gang imellem. Nå, men Emil, hvad synes du så? Altså, det var jo... Emil. Tak. Og jeg synes faktisk, at... Altså, det var sådan set min hemmelige base. Hvad synes du? Jeg synes, at hvad synes jeg egentlig? Hvorfor har du jo, at... Nå, det er bare... Så du, jeg havde TNT i hånden? Ja. Du må have set syner. Nå, jeg synes jo, at den her base, den er jo ikke så hemmelig, Mikkel. De der gåder der, de er jo ikke så nemme. Eller de er nemme. Det var det, jeg mente. Ja, og hvad så? Og så burde du få en anden blomst på bordet her, fordi den der... Den er lidt støvet. Er den? Ja. Så. Okay. Men altså, hvad så skal... hvis du går herind. Se. Aha. Prøv at gå herind. Okay. Men altså, hvad vil du sige med, at den ikke er så hemmelig, Emil? Vil du hjælpe mig lidt? Ja! fedt. Prøv lige at gå i game mode 1, Mikkel. Men jeg smider lige hurtigt sådan der. I game mode 1, hvorfor det? Sådan der? Ja. Hvorfor det? Altså hvad? Huh? Emil, nej. Da. Hov, hej. Så, det blev bedre. Kan du se, nu er den ikke så hemmelig mere. Fordi nu tror folk ikke, at det er et hjem mere, fordi det er så grimt. Så. Og se, så har du fået en ny indgang. Hvor er min nye ind... Hvor... Whee! Okay, du kunne faktisk godt have lidt ret. Egentlig. Ja. Altså... Er du blevet glad? Der er også en indgang her. Det er der nemlig. Tada! Ja. Det er da blevet fedt, er det ikke? Min farm her og... Ja. Og der er hul. Ja. Så får de i hvert fald ikke... Eller de får meget vand, så... Ja. Jamen jo, det er fint, tror jeg. Fedt. Ja. Det var min hemmelige base, vil jeg sige, fordi... Det er mere hemmeligt nu. Ah, sådan. Går du bare springe med TNT? Skal jeg også lige hurtigt springe? Emil, du er rigtig god til at bygge jordstatuer, ikke? Ja. Prøv lige at bygge den bedste, du kan. Kan du huske, du havde en terrasse engang? Ja. Åh, gud. Okay, Emil, prøv at bygge den bedste, du kan her. Okay. Ej, den bliver god. Du bliver så glad, Emil. Okay. Og så vent. Jeg skal lige... Okay. Sådan der.
Hvad laver du, Mikkel? Nej, men han holder bare nogle TNT'er i hånden. Det er da sødt, er det ikke det? Jo, det er. Hov. Hvad? Mikkel, jeg havde bygget dig. Er det mig? Det. Du sprang ned i dig selv. Ups. Ja, men vi håber, at I kunne lide videoen. Og ja, min stemme var lidt mærkelig i dag. Det er andet sted lige nu, kan jeg mærke. Men ja, vi håber, at I vil smide like på videoen i hvert fald. Ja, jeg har bare en lille stemme. Det kunne være det vildeste. Hva? Og så kan det måske være, at vi laver mere. Ja, så kan det være, at vi laver mere af det her. Og faktisk, Mikkel, så har jeg en gave til dig. Har du en gave? Ja. Må jeg se? Ja. Okay. Sådan der. Det er sådan, man behandler den. Farvel. Hej hej. Kabunka. Nå, men yes, i hvert fald, så håber vi da, at I vil subscribe til vores kanal. Og hvis du subscriber, så har du mulighed for at blive vist på skærmen, ligesom den her person her. Og ja. Hvad ellers? Og den måde, du subscriber på, det kan du gøre ved at trykke på den røde subscribe-knap inde på kanalen. Ja, og ja. Ja, faktisk. Ja. Og ellers kan du bare subscribe ved at trykke lige her. Ja, og så kan du se vores video i går. Den er faktisk rimelig nice. Så klik der her for at se den. Ja, lige præcis. Og så ses vi i en anden video. Vi ses i morgen. Husk at være god uden en. Hvad?